Hej Gitte. Hej. Så jeg er kommet på besøg hos dig her, og du har fået sat en biotronlampe op her i din lejlighed, et lille behandlingsrum. Ja, det har jeg. Gider du fortælle kort, hvordan hvad din oplevelse var først med biotronen? Det kan du tro. Jeg mødte dig jo på messen på Mystikkens Univers inde i Aarhusgade i november, begyndelsen af november 23. Ja. Og var derinde. Så det er lige et par måneder siden? Det er et par måneder siden, ja. Og jeg var derinde med en veninde, og jeg var meget plaget af nogle smerter, jeg havde i brystkassen på venstre side, både for og bag, og jeg kunne ikke rigtig trække vejret igennem, fordi jeg bare havde været til en behandling, der var meget hård, omkring noget massage og sådan noget. Ja. Og jeg var asfaltgrå i ansigtet, da vi mødtes, altså jeg satte mig ned, og jeg tænkte, jeg skal bare prøve. Og du gav mig 10 minutter, som jeg husker det, ikke? Ja. Og efter 4 eller 5, så boblede det nede i min krop, igennem tøjet, man får lys igennem tøjet, ikke? Og efter 10, så var det væk. Ja. Og så kom jeg tilbage på timer senere, og så fik jeg lys på, på ryggen også, det er rigtigt, 20 minutter. Men der kedede jeg mig, fordi efter de første 10, der var det jo også ikke der, ikke? Ja. Og det var, altså virkelig, jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det var så mirakuløst og så stort, så det er sådan helt, min veninde sagde, hvad i alverden er der sket her, fordi hun kunne godt se, at jeg fik farve tilbage i ansigtet og sådan noget, ikke? Ja. Og så gik jeg hjem, og så købte jeg jo Biotron 1, og jeg har købt en lille Metal også med farvefilterne til begge to, og Full Ring filterne, godt, og bruger det dagligt, og jeg kan jo kun sige, at det både kosmetisk, men også med hensyn til inflammationer og smerter og den slags ting, og infektioner og sådan nogle ting, det er helt sindssygt.